Hej Kevin. Hvad så, Kim? Er du god til engelsk? Jeg er meget god til engelsk. Okay, så må vi vente. Så får jeg den her på her på dine fingre. Den her? Ja. Hvorfor det? Hvor du tegner lige noget her. Så prøv at se, hvad det er. Okay. Så se, hvad jeg her. Det er en høne. Ja. Så sige, hvad jeg her, hvad hovedet her på engelsk. Head. Hvad med halen? Tail. Hvad med vinden? Wing. Når jeg peger på det her, så skal du sige et ord på engelsk. Ja. Man kan også her. Ja. Head. Tail. Wing. Tail. Head. Tail. Wing. Tail. Head. Wing. Tail. Wing. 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 Hallo. Og en skole. Det er dig, Kevin. Det er ikke sjovt sådan noget der. Det er faktisk mobning. Jeg kan anmelde dig. Og der er vi fik